Hej YouTube, det er Brian, det gør jeg, og velkommen til den her video. Så blev det sgu Euro Truck tid igen. Og der er en meget utålmodig man, kører bag mig, og Scania kører også. De har lige holdt og dyttet af mig. Men ja, velkommen til. Jeg skal lige have en gang. Jeg skal lige have ændret på min spejl kvalitet, eller hvad fanden vi skal sige. Jeg synes ikke man ser skide godt i dem. Altså sådan helt vildt langt. Så kan I også lige få lov til at se min grafikindstilling, hvis det er det I har lyst til. Det ser sådan her ud. Spejlopløsning. Spejlkvalitet. Synsafstand. Så jeg kan lade os prøve den på høj. Og spejlopløsning, spejlkvalitet. Jeg ved sgu ikke. Teksturstørrelse, skyggekvalitet. Ja, ja. Det var bare det, eller hvad? Ja. Jeg troede både, at den skulle lave sort skærm og muligt. Det plejer den nogle gange at gøre. Er det lidt bedre, eller hvad? Ja. Det er sgu meget godt. Nå, jamen ja, yeah, velkommen til. Det har jeg sagt mange gange nu. Vi er i i Tyskland. Vi er lige lettet for Hamburg her, Hannover. Og skal til Polen. VGCC. Jeg ved ikke, hvad by det er, men det er i hvert fald VGCC, der skal have 21 tons klor. Nå, jamen altså, ja. Hvorfor har der ikke været nogen Euro Truck videoer? Ja, jeg har sgu bare ikke rigtig haft lysten, eller tiden, eller sådan lige deromkring. Så ja. Det er sådan set egentlig bare derfor. Det er nu engang sådan, det er. Men, vi skal være med det. Fordi nu optager vi, og det er godt nok. Så jeg tænkte på at snakke omkring et af de emner, et spørgsmål jeg bliver spurgt rigtig meget om, det er om man kan komme ind for mig og køre i Euro Truck. Og nej, det kan man ikke. Man skal være... Jeg vil gerne have dem der kører for mig. Jeg er gode kammerater med dem. Som er rigtig gode. Folk jeg kan stole på. Folk jeg kan snakke med. Lige i øjeblikket, der kører Magnus for mig igen, og Benjamin gør os igen. Det er herligt. Det er så fantastisk. Og Frederik, han starter snart i Minted Generation. Den eneste 6-serie, vi har lige nu i hvert fald. Jeg har også haft en Streamliner før, men jeg har aldrig fået den lavet igen. Jeg kunne godt tænke mig at få lavet en ny bil. Sådan en Streamliner med LED-bom på og nye lamper og sådan noget. Det er ikke noget, jeg har. Ja, det er dejligt, det går også. Første Euro Truck video i hvad, 2 uger eller sådan noget, og nu holder vi simpelthen i kø. Men det der med at køre for mig og sådan noget, det er, jeg ved, det er sådan... Det skal man ikke lige gå og have store forventninger om, hvis det er, at jeg ikke lige kender jer og sådan lidt. Men man kan jo sige, at engang der kendte jeg heller ikke Magnus, eller Benjamin, eller Frederik. De er også BMDK-fans fra før her. Ja, de vil stadigvæk, ellers ville de ikke køre for mig, tænker jeg. Jeg har også spurgt ad, jamen nu hvor vi ikke må køre for dig, må vi så ikke trække nogen af dine trailere i stedet for? Og nej. Fordi
de trailere... Ej, det er en joke, det er ikke også. Den vil have, vi skal købe på motorvejen derovre. Ja, okay. What the fuck? Nå. Ja, okay. Nå. Det må vi så bare gøre, jo. What the fuck? Hvorfor vil den have os indenom, i stedet for bare at køre derud? Hvor man normalt skal køre. Undskyld, at I skulle høre en snotter der. Men sådan noget som at trække trailere for mig. Altså, de trailere, jeg kører med, det er for eksempel den, jeg har bagefter. Det er Kronen-traileren, kalder vi den for. Og så har jeg Nesquik-traileren også. Og... Nu skal jeg lige se her engang. Så har jeg... Nesquik-traileren. Så har jeg egentlig også nogle Walking Floor, men dem vil altså... Det, Walking Floor'erne, det er egentlig dem, hvor der står mit navn på. Altså, Burst & Sport. Og det... Ja, det er sgu kun, når jeg har indtil, at jeg får fundet mig et eller andet type trailer-mod og sådan noget. Men er jeg interesseret i at dele trailer og... Nej, ikke dele trailer. Hvad hedder det? Til at trække trailer for andre, og I kan få lov til at trække mine trailer og sådan noget. Nej, det er jeg sgu ikke. Det beklager. Det siger ikke lige mig noget. Det kan jeg også huske dengang, da Magnus blev selvstændig, og Sylvester også, for den sags skyld, eller Sylle. Der var der også sådan noget, skal vi trække en anden trailer? Nej. Det... Ellers tak. Det siger ikke lige mig noget. Jeg kører sgu med mit arme. Så, ikke for at være ond, og ikke for at være møgsvin og sådan noget overfor mig. Men... Jeg kører med mit arme. Tipper føv så meget til den ene side, når man drejer. Eller hvad? Har det altid gjort det? Jeg synes bare, det er meget. Nå, men ikke lige så meget som før. Der var ikke engang, jeg havde det mod, men er du sindssyg. Hvor kan jeg bare ikke forstå, at jeg kunne holde ud og køre med det. Føv, det svingede fandme værre, end jeg ved ikke hvad. Man skulle næsten tro, at det eneste, der holdt føv så fast, det var kaffetæk. Er du sindssyg, hvor røg man rundt. Solnedgang. Der er nok en Scania, der så udfordringen op, det er nok. En 24'er. Ja, man må kun køre 80, men altså... Skal du have med det, ikke? Kom bare, du. Hvis altså, du har lyst til at trække ind. Nu er der i hvert fald masser af plads til, at han kan trække den. Og alligevel bliver han i den midterste bane. Skidesmart. Skidegodt. Det er skidegodt. Vidne om ned ad døren, det bliver taget som at være en blind vinkel, altså hernede. Tænker jeg lidt. Hold da kæft, vi runder sgu da 170.000 på den her tur her. Syn nok i hovedet, man. Ikke i den her video.
Jeg ser på tiden, for nu er der gået 10 minutter, så YouTube. Så med. Tak fordi I så med på den første YouTube-video i lang tid. Jeg skal nok prøve at få optaget en masse ATS og en masse videoer af Eurotruck, og hvor jeg også kører i nogle andre biler og sådan noget. For jeg kunne godt tænke mig at tage en tur i foråren hængeren igen. Igen. Sådan. Ja. Jeg ved sgu ikke, hvad fanden der skal bestemme på i dag. Nå. YouTube, vi ses. Husk nu som altid. Tag nu til trucks. Se yes to trucks. Jeg elsker jer. Virkelig højt. Og så ses vi bare en anden gang. Farvel. Eller ikke farvel. Det lyder meget dramatisk det der. Vi ses.